i caféen, vi kan tilbyde, er dels, at vi laver vores mad selv. Og du er velkommen herinde, hvad enten du har din egen mad med, og din egen drikkevarer med. Man må gerne sidde og nyde det her i caféen. Vi har fået nogle nye tiltag herinde, i forhold til, at der er blevet et hjørne med nogle sofagrupper, hvor man kan sidde med sin baby i arme, hvis det er nødvendigt. Der er kommet nogle mikrobølgeovn, hvor man kan varme sin mad til de babyer, fordi vi har babysvømning her 2 gange om ugen. Vi har også, og vores pensionister kan komme ned og sidde ordentligt, hvis de har brug for det. De er her også 2 gange om ugen. Vi har sådan lidt taget udgang i de enkelte, der kommer her. Jamen det vigtigste for os er, at vi får lavet noget god og noget sundt mad. Og fordi det hænger ikke sammen, at man spiser pomfritter i en svømmehal. Man skal have noget ordentligt og sundt og næringsrigtig mad. Man kan købe noget økologisk sodavand, men alt vores brød, det bærer vi selv. Vores kager er hjemmebagt. Vi er ikke så stort et udvalg, men det er meget vigtigt, at vores medarbejdere er en del af produktionen her. Derfor så kører vi sådan lidt lav plus i starten, men det vigtigste for os er, at vi laver noget god og sund mad. Det hænger jo sammen på den måde, at når man svømmer, så bruger man en masse energi. Og når man skal tanke op, så skal man have noget ordentligt mad. Længere er den ikke. Altså, du skal have noget sund og næringsrigtig mad. Det er meget vigtigt for os. For os alle sammen herude. Pomfritterne, de findes ikke længere i Slagelse Sundhavn. Slagelse Kommune har igennem nogle år kørt en sund og næringsrigtig kost, altså politik. Og den skal vi efterkomme, og det skal vi også her. Specielt ved vores medarbejdere herude er, at det er mennesker, der har andre former for udfordringer i livet. Det kan være psykiske problemer, de har haft den vejen. Der kan være mange ting i det. Og det er det, der er de nye her hos os. Jamen, fremtidsplanerne er jo, at vi skal have åbent alle de timer, som Slagelse Svømmehal har åbent fra tidlig til sille. Det er vores plan med det.